Firmaets mand. Han fik et job og gjorde sig klar til den lange tur. De næste 40 år bar han sin karriere som en behagelig sweater. Pakke mappen 8-16 op ad karrierestigen. Og efter årtiers tro tjeneste sluttede det hele med et guldur, et fast håndtryk og et klap på skulderen, da elevatordøren gik op for sidste gang. Firmaets mand har officielt forladt bygningen. Velkommen til det nye arbejdsmarked. Firmaets mand er blevet den nysgerrige mand. Den målbevidste kvinde, den rastløse drømmer, den myndige leder. Jobsøgningen i går er blevet til jobmatching i dag. Arbejde har ændret sig fra at være det du gør, til at være den du er. Skiltet med hjælp ønskes er blevet til målrettet søgen efter de rette medarbejdere. Tidligere tiders tilbagelænede medarbejder er i dag den ivrige medarbejder, der har forbindelserne i orden. Karrieren, der før var et job, spænder nu ofte over mere end 10, og karrierestigen har udviklet sig til en verden af veje og muligheder. Verden har ændret sig, og det har vi også. Monster er ikke længere en statisk jobliste. Vi er blevet et matchingsværktøj, der udnytter teknologiens muligheder til at ændre måden, hvorpå jobsøgende og arbejdsgivere finder hinanden. Med vores globale rækkevidde og nye medier som redskaber, når vi med innovative metoder ud til endnu flere mennesker. Med Monster finder jobsøgende det rette job, og arbejdsgivere finder det rette talent. Hurtigere og mere præcist end nogensinde i en verden, der aldrig stopper. Velkommen til det nye arbejdsmarked. Velkommen til Monster.